Så angriber Peter Vinding. Og Rabobank her. Han stikker altså afsted nu. Og får hul. Og se her, Ilias Baleares i gang. Det ser stærkt ud. Og det er Valverde, der sidder i 4. position, det tror jeg. Og Vinding her i spids. Dem har vi heroppe. Godt arbejde, Nicky Sørensen. Ja, Fletcher virkelig forser nu. Ja, det er det, som det er sagt. Det er ikke en stigning med stejle procenter, men det er en lang udmarvende stigning. Fletcher kører stærkt som motor her foran lokomotiv foran Comesso og Nicky Sørensen. Er det en forsering, som Ilias Baleares lavede? Nej, det tror jeg simpelthen ikke. Han sidder der. Her. Altså, det var en virkelig fejl. Tom Bonen er jo agterude. Det så vi jo med vores egne øjne for et øjeblik siden. Og det tror jeg er ret definitivt. Han kan ikke komme op igen. Vinokurov nu op i 3. position. Er han ude på narstreger igen i dag? Det er han. Så angriber Alexander Vinokurov. Nyt angreb på Armstrong. For Vinokurov for T-Mobile, men Armstrong lukker med det samme. Hvor Basso. Armstrong har stadigvæk en mand, som kan køre hullet op. Ulrik sidder med os. Nede i 4. position. Og Christophe Moreau angriber fra Crédit Agricole. Ham går de ikke med. Det er også mindre farligt, men... Så kommer den igen fra Vinokurov. Ja. Så Armstrong. Nu må du altså ud og vise noget. Han kører. Nej, se hvor lidt Armstrong går med. Armstrong går med. Ulrik er efter. Ej, hvor er det stort det her. Nu åbner Tour de France for alvor. Her sidder de andre. Farvel. Comesso, Fletcher, Nicky Sørensen. Christophe Moreau med Vinokurov på hjul. Armstrong lige efter. Fletcher forsøger at gå med. Nicky Sørensen drømmer om etapesejr af gul trøje. Aflyst. Flot kørt af Christophe Moreau. Det er længe siden. Der er slået et hul. Med i den stil. Eller man se på. Ja. Flot kørt af Christophe Moreau. Det her kan altså blive dyrt for CSC. Ulrik bliver trukket med op af det her. Kommer han hernede nu, Basso? Er det ham, vi har siddende hernede i 8. og 9. position? Nu er han ved at køre op. Jeg tror, vi har Michael Rasmussen der. Det er i hvert fald en Rabobank, der sidder lige i 6. og 7. position. Han sidder hernede nu, Basso. Han er kommet op. Vinokurov for opgiver. Men så bliver der angrebet fra Ilias Baleares. Jeg tror, det var Valverde. Det er det med det der elegante, lette tråd. Men Vinokurov forsøger igen. Valverde, der elegant kører væk her.
Og der kommer Vinogorov. Ja. Reaktion fra Armstrong. Michael Rasmussen er også med, men han skal ikke ud og stikke en kæppe i hjulet på en holdkammerat, der ligger længere fremme. Ja, det er faktisk Menchov, der ligger hernede. Og så kommer der angreb fra T-Mobile. Kløten. Det er Kløten, sidste års toer, der vågner op. Okay, det er det, jeg netop vågner op. Første gang, vi har set ham overhovedet i hele sæson. Og så bliver der kørt Menchov af det, der sidder der fra Rabobank. Stor aktivitet nu. Og Armstrong har ingen hjælpere tilbage. Og kommer der også fra Liberty Seguros. Basso er kørt. Og Bobby Julich er også med der. Ja, de ser altså en svaghed hos Armstrong i øjeblikket, og Ulrik også. Nu bliver han altså stigt, Armstrong. Nu får han altså lov at arbejde for det. Kløten er altså gået, men Basso lukrerede lidt på det, kørte op, og nu er altså også Bobby Julich med. Bobby Julich sidder lige foran Armstrong nu. Altså T-Mobile pludselig i overtal, og pludselig en meget favorabel situation. Og Kløten vågnede op til død pludselig. Botero er der også, og der kom Michael Rasmussen. Denne fuldstændig ujævne rytter Kløten, som pludselig dukker op af ingenting efter en totalt ligegyldig sæson. Og her sidder manden i front, Vening, han er ved at gå kold. Der kommer Kløten. Fuld tryk. Går forbi ham. Djævelskud med de Batman-briller der. Og han tager faktisk pointene. Han tager de 20 point, Kløten. Det er jo ikke særlig flot af ham. Er det ham, der kører her? Det tror jeg, det er. Botero lige efter ham. Ulrik lige efter ham. Og Julich. Og Evans, Cadel Evans. Sådan var rækkefølgen. Tourdebut til Peter Vening. Toer sidste år i Tour de France blev Andreas Kløten. Har haft et miserabelt forår. Blev simpelthen smidt af T-Mobile-holdet til Liège-Bastogne-Liège. Kan du komme hjem og træne? Du er ikke i form. Nu er han her, og han viser altså fin form på denne 8. etape. Og de nærmer sig mål. Så bliver der åbnet. Kløten åbner, men Vening ligger meget cool bagved. Kløten den mest rutinerede, men har Vening hurtigheden? Det får vi se om få sekunder. Og så kommer Vening. Kløten bliver sat. Det bliver... Hvem bliver det? Jeg tror, det bliver Vening. Jeg er ret så overbevist om, det også bliver Vening, men de kigger lidt på hinanden. De har i hvert fald heller ikke lige så stor erfaring i de afslutninger her. Jörg Jaks er også med frem her. Vinogorov er der også. Og hvem tager så tredjepladsen her? Det bliver åbnet af Liberty Seguros. Vinogorov efter det. Bonussekunderne, der bliver kørt om nu. Armstrong vil ikke være med i den her spurt. Jens Fugt er der også. Jens Fugt er der. Jens Fugt er der. Og spørgsmålet er, om han tager en placering lige efter Valverde. Lad os lige se den her etape afgørelse igen. Så en dag for Rabobank. Etapesejr og bjergtrøje. Lad os lige se afgørelsen her. Ja, det er som en sprintermatch, virkelig. Ej, det er på millimeter.